Baby Hannah. 95, 96. Let's go, try now.
He stole off last night. Thank you.
Station, elle fait. Thank you.
Det er faktisk et ståbillede i en video. Det er Benny, der har taget parkpladsen i Schweiz. Og så jeg står stille. Har du den på iPad? Ja, det har jeg. Tag en snapshot. Og kan man det? Ja. Okay, det skal jeg så bare lige vide, hvad det er. Okay, det var bare fordi vi var i 20. Okay, godt nok. Jamen, det kan man. Det kan man godt. Ja. Okay, godt nok. Tak. Men det bliver ikke bedre end at... Nej, det er ikke.
tæve, kan du 103? Anne, du blev kaldt ud. Gider du at holde den? Ej, jo. Jeg kunne bare se, hun ville kigge efter. Ja. Ej, så det var vildt. Thank you.